Det kan være ensomt at være tillidsrepræsentant, fordi man ofte er ene på posten og kan savne nogen at vende tingene med. I Aarhus tog Forbundet af Arkitekter og Designere i samarbejde med et par tillidsrepræsentanter for nogle år siden initiativ til et netværk for tillidsrepræsentanter. Netværket er et frirum, hvor man som tillidsrepræsentant kan få råd og sparring, og netværket har været en stor succes og har givet nye tillidsrepræsentanter et sted at søge hjælp, hvis de har brug for det. Altså normalvis det er møder, som foregår uden dagsorden og uden referat. Men gerne med oplæg fra dem, eller ja, de tillidsfolk, som deltager på møderne. Nogle gange kommer der lidt indspil inden møderne med, at det kunne være interessant at høre om det her, vi står over for og skal have lavet efteruddannelsesråd. Hvad for nogle gode indspil har I andre? Hvad for nogle erfaringer har I med fra jeres tegnestuer? Og så kan det være det, vi snakker om. Ja, lige præcis. Altså, det er tit, vi tager et eller andet. Altså, vi drager fordel af, at der både er store og små tegnestuer, der ligesom er repræsenteret, og så har man den der med, der er nogen tegnestuer, der har været igennem det op til flere gange, og så kan man lige spørge, hvordan er den nemmeste proces, hvis der skal laves et nyt tiltag eller et eller andet? Ja. Er der nogen, der har et godt schema til forberedelse, man kunne dele ud mellem sine kolleger? Man har fornemmelse af nogle gange at sidde lidt alene i rollen som tillidsrepræsentant, når man sidder ude på tegnestuen, og specielt for dem, der ikke nødvendigvis har en, hvad kan man sige, der er på så stort et sted, at man har en kollega, der også er tillidsrepræsentant, altså, så kan man godt komme til at sidde meget selv, og der er det, synes jeg, enormt betryggende og rart at have det her netværk, som gør, at en ting af de ting, vi sidder og taler om på møderne, som kan være altså alt mellem himmel og jord i forhold til ens dagligdag, og hvordan man agerer som tillidsrepræsentant. Men det er også den der med at have et ansigt på de andre tillidsfolk i området, så man, hvis man bliver i tvivl om noget, eller har brug for noget opbakning, så tager man telefonen og ringer over på den anden side af gaden, og bliver klædt på, at dem, man kunne huske fra sidste møde, lige havde været igennem en lignende situation. Jamen, på den tegnestue, jeg kommer fra, der har vi lige, eller der har ledelsen taget initiativ med til, at der skulle køres lidt mere, hvad man siger, formelle ting omkring vores efteruddannelsesudvalg, hvor vi som tillidsrepræsentanter er blevet inddraget i det. Og der faktisk sidste møde, vi havde, der spurgte jeg meget til, hvordan de andre tegnestuer havde taklet det. Hvordan man som tillidsmand, hvilken rolle man har i lige præcis den konstellation, hvor jeg fik rigtig meget fagligt input fra de andre, som har erfaringer, fordi deres efteruddannelsesudvalgsmøder kører og har gjort det længe. Og hvad for nogle emner de havde taget op, og hvad for nogle faldgrupper, man eventuelt skulle være opmærksom på. Og der ved jeg, at da dagsordenen til mødet kom, der havde jeg faktisk fat i telefonen og ringet over til en af de andre tillidsmænd, der havde siddet på mødet, for lige sådan helt specifikt at blive klædt på til et punkt, der var dukket op på dagsordenen, vi var kommet til at tale om, havde været noget, de havde behandlet på deres tegnestue. Jeg har personligt selv bare fået sådan lidt mere ro i sjælen omkring, hvordan man ligesom gebærder sig som TR, ikke? Altså, og altså specifikt så har vi delt nogle skemaer, nogle af tegnestuerne har jo nogle sådan nogle helt strukturerede ting, hvor jeg sad som ny og ikke havde noget som helst nærmest, ikke? Der var, jeg havde ikke fået noget overleveret fra den tidligere, så bare det ligesom at komme i gang med at få lidt værktøj og kunne begynde at strukturere noget, det var super fint. Altså. Det er at have hinanden og have den her lidt uformelle platform, præcis, hvor man godt kan stille sig op og sige, prøv lige, jeg ved ikke noget om det her, hvad gør I andre? Ja. Eller komme og sige, vi har haft et rigtig godt forløb med vores ledelse omkring det her, det kan vi kunne, hvad kan vi sige, brede ud til, prøv at gøre det samme hos jer. Jamen helt sikkert. Altså, der er rum og luft til ligesom at spørge sådan helt ufiltreret, ikke? Hvor man vil nok holde lidt mere igen, hvis ikke at det var et åbent forum, altså, eller et lukket forum, må man sige. Jamen også alene det, at man har et sted, hvor man har ligesindet, man sidder sammen med, som står i de samme problematikker.
Der er jo ikke stor forskel på, hvad vi sidder med på de forskellige tegnestuer. Nej, der kan være lidt i forhold til størrelsen af tegnestuerne. Der er lidt nogle ting, der mere går igen hos de store, og mere går igen hos de små. Men det der med, at vi har ligesom et samlet forum, hvor man kan se hinanden i øjnene, og føle, at man bliver lyttet til og bakket op, og i forhold til nogen, der har stået i samme situation. Igen, vi vil altid gå til forbundet. Men ligesom sidde og tale med andre, der har stået i de der situationer, som man selv kommer til at stå i, det synes jeg er guld værd. Jamen, det er helt sikkert. Så det er altid nemmere at tage telefonen og ringe til nogen, man har et ansigt på, end det er. Det er nemlig det. Hvis det bare er et nummer og et navn, ikke? Altså, så ringer man ikke lige. Hvis man har siddet og snakket over en kop kaffe, så er det altid nemmere lige at sige, hvad er det? Ja, eller det vi talte om sidst. Ja, lige præcis. Ja.